Lad os kigge på sporvindsider Stumberg Kvist. Den består af akkorderne C, en G med B i bassen, sådan en A-mål, og en G, og sådan en C igen. Og melodien er jo på anden streng, og første streng, anden streng, tredje streng, anden streng, anden streng, tredje streng, anden streng, først, anden streng. Det er vigtigt, at du kender den melodi, før du spiller fingerstyle. Spiller fingerstyle eller fingerpicking, så spiller vi med tommelfingeren på femte streng, når vi spiller en C-akkord. Og så med en G med B i bassen. Og en A-mål. Lillefingeren på tredje bånd, anden streng. C, G, A-mål, G, C igen. Og det vil sige melodi på anden streng og bas på tommelfingeren. Så skal man tro, at vi skulle gentage det, men det gør vi ikke. Vi spiller en A-mål. Resten er det samme, men vi starter med A-mål. Og derfor får vi en A i bassen på femte streng. Og så fortsætter vi med siger vi og vi er på tredje streng, nu skal vi er på tredje bånd, første streng, så spiller vi med lillefingeren tredje bånd løs og så over til femte bånd med sådan en D, et D greb ligesom her bare på femte bånd. Det minder lidt om Mark Knopfler og Romeo og Julie. Men det er så en anden sag. Vi spiller på første streng, anden streng, tilbage igen til C. Og så kan vi tage en F-akkord. En C. En G-akkord. Og vi gentager. F. Og vi har en lillefinger her på tredje bånd. Ellers så spiller vi på første streng. C. G med B i bassen. Jeg gør nogle gange det, at når jeg vil variere det lidt, så spiller jeg en D-mål i stedet for en F.
den smukke vintersang Sporven sidder stumpe kvist.